På et eller andet tidspunkt standser han for rødt. Og så går I nøjagtigt, som jeg siger. Ja, ja. Du kan ikke lige se mig vejen til Hermitageslottet. Du kan ikke lige se mig vejen til Hermitageslottet. Hermitageslottet? Si. Det er lige ud, den vej. Hvad? Ja, ja. Bare lige ud. Hold kæft, mand. Hermitageslottet, det er sgu da ikke den vej. Jo, jo. Bare helt fedt, mand. Ej, for fanden, altså. Hør dig her, altså. Har du ikke et kort? Stik mig lige dit kort. Hør nu her, de der. Vi har ikke tid til det her. Vi skal nå et fly. Øjeblik. Altså, det kan jo ikke nytte, når makkerne ikke ved, hvor Hermitageslottet ligger. Øjeblik. Nu skal du bare se, makker. Altså, kan du se? Alt det gule der, ikke? Det er lufthavn. Vil de så holde op? Vi har ikke tid til det her. Vi skal videre. Kom nu. Og alt det der, det er København. Er du med? Helt fedt, mand. Kan du så se alt det grønne der, ikke? Der ligger Hermitageslottet. Kan du se det? Det er den anden vej. Skal vi så vel? Ej, for fanden, altså. Lufthavnen, det er den vej. Ja, ja. Bare lige ud den vej. Ja. Det var det, jeg sagde. Bare lige ud. Helt fedt. Ja, det mægte du. Skide godt. Ja, nu kan det være nok. Vil de så forsvinde? Kom gående. Bare rolig. Kommer nu. Ja, rigtig god tur. Kom nu! Det er nok gammel lort! Få så den vogn væk! Avler hvad? Fanden så, skal I ikke lige give den et skub? Bare lige lidt, så går den som symaskine! Vi må efter dem! Hey, kæft, mand! De har taget vores røv!